Vi har fået stillet til opgave for afsat Carlsberg øl på det marokkanske marked, og en af de vigtige ting, når man skal have afsat øllen på det marokkanske marked, det er, at man skal have tilladelse fra kongen. Så derfor har vi skrevet et kongebrev, som indeholder en præsentation af vores firma og en præsentation af vores produkt, og hvorfor det lige netop er Carlsberg, der skal ind på det marokkanske. I den her præsentation har vi lavet en makroøkonomisk landeanalyse af Marokko, hvor vi blandt andet kommer ind på BNP per indbygger, arbejdsløshed i Marokko og inflation i Marokko. Vi vil så også komme lidt ind på målgrupperne, der er inden for øl, altså turister og selve marokkanerne. Desuden vil vi komme ind på, om der overhovedet er behov for øl i Marokko. Og så vil vi også snakke lidt om de forskellige købsmotiver og købstyper, der er. Og til sidst så vil vi fortælle jer, hvordan vi kan få afsat vores øl i Marokko. Vi vil i denne opgave lave en makroøkonomisk landanalyse af Marokko, ud fra forskellige nøgletal. Til vores besvarelse vil vi anvende relevant empiri af diverse medier og institutioner. Desuden vil vi illustrere vores pointer i form af grafer. Marokko er et land i økonomisk vækst. I 2010 lå deres BNP per indbygger på 2.822,7 US dollars. I 2011 steg den til 3.044,1 US dollars, og i 2012 dykkede den så til 2.900 dollars. Hvorimod den i 2013 igen steg til 3.095 dollars, og i 2014 steg den igen til 3.140 dollars. Det er en stigning på 10,39% over de seneste 5 år, og bevirker, at marokkanernes købskraft er steget. En BNP på 3.140 er i sig selv ikke særlig høj, men sammenlignet med tidligere år er der sket en klar stigning for marokkanerne. Marokko har gennemført mange reformer for at skaffe nye arbejdspladser. Generelt er Marokkos arbejdsløshed faldet de seneste år, og selvom den stadig er høj, er der sket en klar fremgang. Særligt i byerne er arbejdsløsheden et stort økonomisk og socialt problem. Marokko er afhængig af gode vintre med nedbør for at sikre indtjening for landbruget, som cirka halvdelen af befolkningen arbejder med. I 2006 lå arbejdsløsheden på 9,7%, og i 2013 lå den på 9,2%. Dette er et fald på 0,5% over de seneste 7 år. Den høje arbejdsløshed hænger i stor grad sammen med, at mange marokkanere er analfabetikere, og i 2005 lå analfabetismen på 47,7. Perioden 2005 til 2014. Her kan man se, at inflationsniveauet de seneste par år har ligget rimelig stille, hvorimod det i perioden 2005 til 2009 svingede en del mere, og var på et tidspunkt helt op på 3,7%. Dette betyder, at valutaens værdi er forringet, fordi priserne falder, og folk bruger flere penge. I 2014 derimod lå inflationen på 0,4% og ligger tæt på grænsen til deflation. Deflation det er, hvor priserne falder, og folk de er tøvende med at bruge deres penge, fordi de tror, at varerne bliver endnu billigere, og derfor venter med at købe, og det tyder på økonomisk stillestand. Efter at have lavet en makroøkonomisk landeanalyse på Marokko ved brug af forskellige nøgletal, kan vi konkludere, at Marokko er et land i fremgang. Over de seneste 5 år er deres BNP per indbygger steget med 10,39%, og dette betyder, at de har fået større købskraft. Dette kan være en fordel for Carlsberg, da det betyder, at marokkanerne har flere penge at bruge på øl, som ellers er en luksus og ikke et fysiologisk behov. Desuden er arbejdsløsheden faldet, og dette påvirker selvfølgelig også til marokkanernes købskraft, da folk i arbejde jo automatisk har flere penge at gøre godt med, end folk uden arbejde. Marokkos største udfordring lige nu er ud fra de nøgletal, vi har kigget på, at deres inflation. Inflationen skal helst ligge på omkring de 2%, men i 2014 lå den på 0,4% i Marokko. Det betyder, at befolkningen er tøvende med at bruge deres penge, og tallet ligger tæt på grænsen til deflation. Så har vi noget om målgrupper, hvor det første det er konsumentenheder, hvor der har vi 2 forskellige, hvor den første er turisterne i Marokko, og så den anden det er selve marokkanerne. Vi har valgt 3 segmenteringsvariabler, religion, økonomi og alder, og ud fra det har vi lavet smukmodellen for at vurdere deres attraktivitet. Ølsalget i de seneste år i Marokko har været faldende, men hvis man tilføjer et nyt produkt på markedet, kan det fremme salget af den specifikke slags vare. Det vil sige, at hvis interessen for øl er faldende i Marokko, så kan et nyt produkt som Carlsberg øl frembringe interessen igen. Marokkanerne køber øl for at dække et socialt behov, da det største del af alt øl i Marokko bliver solgt på barer og diskoteker. Og man går derfra ud fra, at marokkanerne ikke har det store private behov for øl, da det er de færreste, der køber øl off-trade, hvilket vil sige i supermarkeder og lignende. I 2014 blev der solgt 32 millioner liter øl on-trade, hvilket beviser, at det er, når det er socialt, når de så er på bar og
lignende, og der kommer også flere og flere turister, og derfor bliver der også sådan noget. Og det har vi en graf over her, hvor man kan se, at i 2006 var der sådan cirka 6,7 millioner turister, hvor i 2013 er vi helt oppe på 10 millioner, og det er stadig stigende. For marokkanerne er det et overvejelseskøb, når de skal købe øl, da deres religion forbyder det, og derfor skal de overveje, om de vil bryde deres religion, og om de har råd til overhovedet at købe øl. Købstype har vi sat marokkanerne som snob, da det i Marokko vil blive set som anderledes at drikke alkohol, da deres religion forbyder det. Så er der turisterne, der er købsmotivet, det er rimelig rutinemæssigt, fordi så slapper man af, så får man lige en øl til maden, og i forhold til købstype, der er det bandwagon, fordi det er rimelig normalt, og så, ja. Vi mener, at Carlsberg skal fokusere deres markedsføring af øl til marokkanere på deres alkoholfri version. Derved viser de, at de har kendskab til marokkanernes kultur og religion, som forbyder dem indtagelsen af alkohol, og at de respekterer denne. Derudover skal Carlsberg fokusere lanceringen af deres almindelige øl på turisterne, altså skal markedsføringen på denne øl målrette steder, hvor disse befinder sig. Salget af øl til turister i alderen 15 til 60 år er en stærk målgruppe, da antallet af turister mellem 15 til 60 år ligger på ca. 8,5 millioner. De kan konsumere en del øl på markedet. Turister medregner som regel udgifter til diverse drikkevarer, og derfor går man ud fra, at de har så råd til netop Carlsbergs drikkevarer. That calls for a Carlsberg.